alle sammen. I dag skal vi unboxe mit nye tastatur, som jeg lige har været ude at købe. Så lad os bare begynde. 2 sekunder. Så det er mit nye tastatur. Dakota Gaming. Dakota Lighting Game Keyboard. Okay. Ja, det er så det. Nu skal vi så begynde at unboxe det. 2 sekunder, så ser det lige klar. Og så, ja, okay. Så tager vi de kniven frem. 2 sekunder. Hvor fanden er der? Godt. For se. Den her kniv, den bruger... Sorry. Den her kniv, det bruger vi. Det, ja, whatever. Det er fuldstændig glad hvad for en der. Godt. Stikker det der dejlige kniv her. Vi skal lige se, hvad vi skal starte med. Vent, jeg kan sgu da ligge. Sådan. Godt. Ja, jeg bruger altså mit facecam. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kan bruge sådan andet. Godt. Okay. Lad os bare starte ud. Hvad du starter med? Starter med, vi lige skal åbne. Her. Bum. Nå. Det kunne sgu godt være, at der ikke... Hovsa. 2 sekunder. Godt, så er det begyndt. Eller... Okay, der er sådan en lille manual her. Der bare... står en hel masse ting. Så det er sgu lige meget. Og så her. Selve tasta. Hovsa. Turet. Ved I hvad? Jeg venter lige til at pakke det ud, så viser jeg det. Here we go. Nu putter vi lige top papiret af tingeling. Godt. Wow, det er fedt. Prøv at se der. Det er lækkert. Nå. Min standard options ting, kan man sige, det er, at vi lige tager de her op. Og det gør vi begge to. De hårde til op, når man lige har klippet negle. Godt. Så tager vi den lige til. To sekunder. Så. Wow. Hovsa. Wow, det er fedt. Hold nu kæft. Holy shit. Nå, det er så... Ej. Hør lige op med det. Nej, hvor er det fedt. Nå, det er jo det. Jeg håber, I kunne lide den. Det er jo ikke så godt filmet, men der var nok en masse gameplay.